Jeg vil gerne have en kop kaffe, tak. Jeg vil gerne have en kop kaffe, tak. Jeg vil gerne have en kop kaffe, tak. En café latte, tak. En café latte, tak. En café latte, tak. En café latte to go, tak. En café latte to go, tak. En café latte to go, tak. Jeg vil gerne have et laksesmørrebrød, tak. Jeg vil gerne have et laksesmørrebrød, tak. Jeg vil gerne have et laksesmørrebrød, tak. En espresso, tak. En espresso, tak. En espresso, tak. Jeg vil gerne betale. Kan jeg betale med kort? Jeg vil gerne betale. Kan jeg betale med kort? Jeg vil gerne betale. Kan jeg betale med kort? Kan jeg betale med Apple Pay? Kan jeg betale med Apple Pay? Kan jeg betale med Apple Pay? Vil du have kvitteringen? Ja tak. Vil du have kvitteringen? Ja tak. Vil du have kvitteringen? Ja tak.